Frede, hvad siger du? Kan vi ikke få noget nyt? 17 vodka shots. Frede. Frede, hvad siger du? Jeg siger, i dag er det 9. oktober. Hvad siger I, drenge og piger? Vi siger 17 vodka shots. Hvad siger du, Munk? 17 vodka shots. Til hvem? Frede går under nu. 17 vodka shots til Frede. Frede går under nu. Frede, vi skal have den første. Frede, vi når nok i byen. Nå, hvad siger vi? Er du klar? Nej. Så er det nu. Jeg skal lige slutte. Og så er det 1 år. Så bliver han et Så år. bliver det 1 år. Så bliver det 1 år. Og nu skal du løbe. Fyld op. Ja, kom med det. Så bliver han 2 år. Så bliver det 2 år. De 6 første skal fyldes op igen. Så blev du 3. Så bliver Jeg er 3 år. 3 år. Så bliver han Så- 4. Så bliver han 4 år. Så bliver han 4. 4 år. Kom med, Frede. Vi vil. Så bliver han 5 år. Så bliver han 5 år. Så bliver han 5 år. Og han bliver 6 år. Så bliver han 5 år. Kan I tage den til? Kan han? Ja, så bliver han 6 år. Kan Frede? Kan Så bliver han 6 Frede? år. Så bliver han 7 år. Så bliver det 7 år, Så bliver Frede. han 20 år. Så bliver du 7 år, Fred. Så bliver han 20 år. Så er der 10 igen. Så bliver han 20 år. Han bliver 7. Han bliver 7 Så bliver han knækket så på fulde hopper. Og det var 7 år, han brækkede sig ved. Han bliver 7 år. Så han bliver 7 år, før han begynder at gylpe. Du skal bruge skattelyset ud, Fred. For han er Hellere brække sig en trække. klar. 10 stykker nu. Det er kun 10 10 tilbage. 10 tilbage. 10 tilbage. Kan Frede? Så bliver han 8 år. Så bliver han 8 år. Det er jo fandme 8. Så bliver han 8 år. Så bliver han 8 år. Ja, tak. Ja. Sådan, 8 år, Og siger så vi. begynder han bare at gylpe. Og vi rammer mig i gylpen over hernede. Vi når ikke i byen, vi når ikke i byen, vi når ikke i byen. Nej. Nej. Det går ikke. Det går ikke. Det kan ikke. Kan Frede? Ja, du kan ikke. Du bliver 9 år næste gang. For det er kun 9. Det skal lige siges, Munk. Har han drukken endnu indtil videre? Vi har drukket en lille smule, vil jeg sige. Det må godt tage en time. For du har masser af tid. Du må bruge lige så lang tid, du vil. De skal bare ned. Fed, bare stop et stykke med, altså. Så bliver han 9 år. Ej! Han kører videre, han kører videre! Bliver han 9 år? Bliver han 9 år? Han bliver 9 år! Han bliver 9 år! Bliver han 10 år? Ja, tak! Ej! 7, 8, 9. Tag den tid, du skal bruge. Tag den tid, Tag du en skal tid. bruge. Fed, slap af nu. Ej. Nej, jeg skal ikke mere. Jeg skal ikke have mere. Jeg skal ikke have mere. Jeg skal ikke have mere. Hvis han vil, så skal han. Nej, jeg skal ikke have mere. Ja, det kan være... Jeg skal ikke have mere. Jeg skal ikke have mere. Det går ikke. Det går ikke. Kan du, Frede? Fred, du kan ikke mere, Fred. Eller? Du kan ikke. Du har 8 tilbage, det kan du ikke. Fred, du kan ikke mere. Bliver han 10 år? Så bliver han 10 år. Bliver han 10 år? Fred. Okay, så tag den til 10, så tager du ikke mere. Fred. Han skal... Bliver han 10 år? Hvor gammel er jeg blevet? 9. Du bliver 9 år indtil videre. Du er blevet 9 indtil videre, og du bliver 17 i dag. Og du må tage dig god tid. Du tager dig god tid. Ja. Hold kæft, den snot. Skal du lige have en time mere, eller hvad? Nej, det skal sgu Så må du ligge ned i spand. Skal vi lige have en smøg? Skal vi lige have en smøg? Ja, vi fortsætter. Vi tager en smøg, og så kører vi videre efter det, okay? Og vi tager lige en break her fra Fredes News. break. Fortsæt, jeg drikker stadig. Nej. Jo, jeg drikker stadig. Jeg skal få lidt smøg op. Nå, har du løgnet? Ja, her. Smøg, ja. Hvordan er det, Frede? Altså, lige nu der er jo 9 år. Og det er Frede. Han bliver 17. Hurra, det er min fødsel. Sæt den på, Jon. Ja, kom ind. Okay. Det er stemningen, der mangler. Det er stemningen, der mangler. Kommer direkte på ekstra der. Ja. Nej, prøv at høre. Jeg bliver 17 år, Ja, du bliver 17 år med. og jeg skal have 17 shots. Okay. Så tag en 17 Det styrer du for. Lad ham nu selv styre det, mand. Nå, det er min fødsels. Den kan ikke komme højere op, skat. Det bliver ikke højere op. Hvad er Munk? Hvordan Hvordan har Fred har det? har fødselsdagsbarnet? Nå, Jeg ved ikke, hvor godt han har det. hvor mange mangler vi? Jeg er 9 år.
Han er 9 år. Det er hans bræk indtil videre. Det er efter 9 år, mand. 9 år. Jeg skal brække mig 8 gange endnu. Du har gjort 8 gange til havet. Må jeg se, hvad der er tilbage? Du er over halvvejs. Så er det over halvvejs. Du er 1 over halvvejs. Vent, til du var færdig. Så bliver han 10 år. Nej. Jo, lad ham gøre det, hvis han vil. Okay, han bliver 10 år. Bliver han 10 år? Så bliver han 10, jeg bliver 10. Bliver han 11? Så er det ikke knækker altså. Okay, han holder den. Han holder den. Okay. Åh, Så bliver jeg så skåret. Vil du høre med? Ja, det var det, der skete til og Munke bliver skåret i mungen. Det er overskud. Det der med vodka, der er ikke så god med. Nej. Du mangler et par stykker endnu. Bare lige den her. Elborg. Og så dem her. Jeg skal op på 17, det har jeg lovet. Det har du lovet. Nej. Det har du lovet, men Vi tager en jomkel med. du tager bare lidt tid på. Hip hurra, Fødselsdag, det er i dag. Den dag, jeg kom fra Modsag. Jeg kommer langvejs fra Sinopeng-dag til ham. dig. Det er til dig. Sådan en dag. Gå så, Frede. Prøv at sige det igen. Jeg siger, jeg drikker aldrig vodka. Du skal drikke lige om lidt. Du skal drikke lige om lidt, jo. Så det er løgn. Hvor gammel er han nu? Hvor gammel bliver han nu? 11 år. 11 år. Så bliver han 11 år. Så blev han 11 år. 11. Han tager den efter. Knækker altså. Han stille og roligt. Han holder det. Han holder. Og så bliver han 12 år. Bliver han 12 år? Bliver han 12 år? Nej, vent. Hvornår brækker jeg mig egentlig? Var det 4? Ja. Du brækker på 6 og 7. Ja. Nej, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Eller var det 7, 8, 9, 10? Nu har han også nogle hårde rundt i barn også. Ja, det må man sige. Godt så, Frede. Og så begyndte det at køre fremad jo. 12 år, der begynder vi at drikke. Tænk på om en uge, så tager jeg en mere. Nu begynder han at blive motiveret jo. Kom med den. Og så bliver han 12 år. Så bliver han 12 år. Så bliver han 12 år. Og nu skal han knække sig. Nej, han skal ej. Han tager den. Han tager den. Med musik. Det kommer. Kommer han i byen? Kommer han i byen? Skjold er Tommy Sebaks fødselsdagssang. Ikke. Kommer han i byen? Kommer han? Er det et spørgsmål, Munk? Kommer han i byen? Det gør han. Gør han Skal det? han i byen? Gør han det? Vi får se. Han skal i byen. Men Skal han i byen? han skal han der. Men kun hvis han bliver 13 år, er det ikke 13 år? Nej, kun hvis han bliver 17 år. 17 år. Ja, men han skal først være 13 for at blive 17. Det er det. Nej, det gjorde det. Jo, du er jo utrolig hurtigt at falde i dag. Ja, det er helt Godt så, Cap. det er man mækker. Ja. Man mækker. Flab, mor. Er det flab? Flabet. Det er en flabet. Hallo, skal han blive 13 i dag, eller hvad? Bliver han 13. Teenager! Ej, vent. Har du drukket den der? Ja. Skal vi se det? Ikke helt tømt. Bliver du 13? Der blev han helt 12. Nu er han 12 Nu år. er han 12 år. Bliver han Nu er han 13? helt 12. Bliver han 13? Den er ikke så god, den har taget. Har han ikke? Jo, han har. Den har taget. 13. Kom nu med 13. Så bliver jeg godt konfirmeret. Kom vi med. Så bliver han en komf. Kan han gøre det? Jo, han gør! Så bliver han 13! Munk har jo lært det her, Munk. Så bliver han konfirmeret. Så er han komfy. Munk har lært om kassen. Kan han holde det? Hvordan er det at være konfirmeret? Han holder den. Han holder den ikke. Han holder den. Han holder den. Han kører. Det er min Ja, tak. Det er det. Klasse for. Det tager bare din tid. 14-15. Der er kun 16. Ja, der mangler en. Det er det, jeg sagde. Ja. Ja, det er Bacardi. Det er sgu da vodka, det der med. Jeg er ikke med til. Jeg er ikke hver dag, man bliver 17. Ej, det er faktisk kun en dag i en liv, man gør det. Jeg er sikker. 100. Så bliver han 15. Godt så, Frede. Men jeg bliver ikke 17 Skal du blive 14, eller hvad? Nå, hvad skete der i 14-årige? Hvad skete der der? Der fik vi Bette Beb. Der kom Munk i klassen. Der kom noget kom i vores folkeskoleklasse på Lillebæltsskolen. Da han blev 14 år. Ja, Ja, 14. Ja, han blev 14. Han blev 14.
Og det